velkommen. Det er dejligt at se så mange mennesker her. Mit navn er Bent Nikolajsen, og på vegne af Rødding Højskole og Foreningen af Folkehøjskoler i Danmark, vil jeg gerne byde velkommen til den her velbesøgte debat. Det, der står i oplægget her, det er konkurrencestat, problem eller løsning i forhold til uddannelse. Man kan sige, uddanner vi til arbejdsduelighed eller til livsduelighed, og så kunne man måske godt forudse, at mange i det panel, som jeg skal præsentere lige om lidt, vil sige, at vi gør begge dele, og vi gør lidt af det hele. Men jeg vil alligevel opfordre jer til at sige noget forskelligt, og det tror jeg nok skal lykkes. Og det panel, vi har foran os, har nu en fremmødeprocent på 75. Så det er sådan set godt nok til, at vi kan gå i gang, synes jeg. Vi har Kai-O Petersen, professor fra CBS. Vi har Sofie Carsten Nielsen, uddannelsesminister. Og så har vi Bjarne Lundager Jensen, som er direktør for Efterskoleforeningen. Og så har vi forstander fra Testrup Højskole nu. Fint. Jørgen Carlsen, velkommen. Ja, det var fint. Kom du ombord. Ja, det var lidt fint lige at komme sidst, ikke? Godt. Og ved hvad rammerne for det her, det er, at de fleste af os har indtil kl. 21, og Sofie Carsten Nielsen har indtil 20:45. Sådan er det. Der er mange arrangementer her. Så jeg vil foreslå, at vi går i gang med det med en vældig fart. Og det vil være sådan, at hver af paneldeltagerne her vil få en 4 minutters tid til at give deres bud på det her spørgsmål med konkurrencestat og arbejdsduelighed og livsduelighed i forhold til uddannelse. Så vil der være lidt snak i panelet her, og så vil jeg åbne op for gode kommentarer og spørgsmål fra jer, der har mødt frem, og så runder vi af herop til sidst. Og rækkefølgen vil være den, at først vil Kai-O Petersen få ordet, så Sofie Carsten Nielsen, så Jørgen Carlsen, og så Bjarne Lundager Jensen. Så Kai-O Petersen, 4 minutter. Værsgo. Og jeg hedder Ove. Ja. Er den på? Ja, det er den. Tak for indbydelsen, og tak fordi der er kommet så mange for at lytte på. Er konkurrencestaten en løsning eller et problem? Jeg vil sige, i øjeblikket og måske de næste 10-15 år er den en løsning, om 15-20 år er den et problem. Sådan gik det i hvert fald med velfærdsstaten, og sådan går det ganske givet også med den moderniserede og den effektiviserede velfærdsstat. Det der er mit udgangspunkt, når vi taler om uddannelse, det er, at i en meget, meget, meget lang historie i dette land har vi altid brugt uddannelse til at gennemføre fællesskabsformål. Og fællesskabsformålet har i hvert fald siden 1539 været, at denne nation og dette land skal overleve. Og under de nye betingelser, som globalisering, europæisk integration indvarsler fra begyndelsen af 90'erne, så er der ingen tvivl om, at betingelserne for at overleve er andre, end de har været tidligere. Og det, ud fra den lange tradition, selvfølgelig så også har indflydelse på, hvordan vi tænker uddannelse og dannelse og uddannelsessystemet som sådan. Og den måde, vi begyndte at tænke uddannelse på, det er, at vi konkurrerer i stigende grad med andre lande på evnen til at tiltrække investeringer, tiltrække arbejdskraft og til i det hele taget at være produktive. Og den måde, vi derfor tænker uddannelsessystemet på i den sammenhæng, det er selvfølgelig at have den bedst kompetente og den mest konkurrencedygtige arbejdskraft. Som jeg siger, det er der intet nyt i, absolut intet nyt i. Derfor er denne sondring mellem arbejdsduelighed og livsduelighed også forkert. Fordi siden netop reformationen har vi sagt, at livsduelighed udspringer af arbejdsduelighed. Og at de to ting derfor ikke er adskillige, men er sammenhængende. Der er kun en meget, meget kort periode i vores historie, hvor vi har adskilt de to ting. Og det er fra 1958 til 2006. Det er i den velfærdsstatsperiode, hvor vi begynder at tænke uddannelse som et dannelsesprojekt til at blive en demokratisk medlevende borger.
der adskiller vi for første gang i hele vores historie, måske også for sidste gang i hele vores historie, det at blive dannet fra det at blive uddannet, det at være en demokratisk borger fra, adskiller vi fra at være en arbejdende borger. Det viser sig jo også hurtigt, at det går ikke i længden, men det der er det karakteristiske, det er, baggrunden for denne sondring mellem demokratisk medlevende borgere, altså almen dannet, og så en arbejdende individ, det er den anden verdenskrig. Det er første verdenskrig, det er mellemkrigstiden, det er anden verdenskrig. Det er den mest blodige og den mest forfærdelige periode i menneskehedens historie. Og selvfølgelig reageres der efterfølgende på sådan en tragedie. Og den måde, hvorpå ikke alene Danmark reagerede, men hele den vestlige og nordamerikanske verden reagerede, det var at sætte deres uddannelsessystemer i gang med at danne deres ungdomsårgang til at opføre sig ordentligt. Og det er lykkedes. Efter 2. verdenskrig har vi haft politisk stabile systemer, baseret på, at folk i det hele taget opfører sig demokratisk dannet. Det, der så er tragedien, det er, at man kan godt være demokratisk deltagende og så deltage for sin egen skyld. Deltage for at blive rig selv og personligt. Deltage også for at udnytte systemet eller velfærdssystemerne til egen vinding. Og den situation og den erfaring har vi i dag, at det er ikke tilstrækkeligt med, at 80-82% af en ungdomsårgang arbejder og gør det selvmotiveret. Vi skal helt op på 95%. Og det er noget historisk nyt, men det er også baseret på erfaringen fra velfærdsstaten, at hvis der ikke bliver lagt på motivering, vægt på motivering til at arbejde, vægt på også, at man arbejder, jamen så er der faktisk mange af os, som bare deltager, også demokratisk deltager, men ikke er en indtægtskilde samtidig. Så vi sidder i dag med velfærdsstatens erfaringer, vi sidder samtidig med den situation, at vi ikke mere har den anden verdenskrig som baggrund, men vi har den længste og fredeligste periode i menneskehedens historie som baggrund, og det stiller uddannelsessystemet over for nye udfordringer. Tusind tak. Sofie Carsten Nielsen, værsgo. Tak for det. Og nu indledte du med, at vi nok ville svare, at det var lidt af begge dele. Og det gjorde du, fordi jeg lige afslørede, inden vi gik i gang heroppe, at jeg synes, at titlen på det her arrangement var noget, som var lidt skruet sammen med kommunikationsrådgiver, og det troede jeg ikke var sådan noget som højskolerne og debatten her. Ej, det er helt i orden, men det er ligesom om, at skal vi uddanne til arbejdsmarkedet eller skal vi uddanne til at blive demokratisk dannede borgere. Og så har man ligesom skilt to veje ad, og så kan vi gå den ene vej eller den anden vej. Og det vil være frygtelig sørgeligt, hvis virkeligheden var sådan, fordi vi skal selvfølgelig kombinere det. Jeg køber simpelthen ikke modsætningen mellem, at man enten bliver en dannet og demokratisk borger, eller også så er vi alle små robotter i konkurrencestaten, som ikke selv kan tænke selvstændige kritiske tanker. Selvfølgelig er det ikke sådan, vores uddannelsessystem skal udvikle sig. Vi skal uddanne til det samfund, som vi gerne vil have, men vi skal selvfølgelig også uddanne unge mennesker, som kan bruge den uddannelse til at bidrage på arbejdsmarkedet, i samfundet, til at skabe løsninger på de udfordringer, som vi står overfor. Vi kan ikke være bekendt. Vi kan ikke sende unge mennesker igennem så mange års uddannelse, uden at den kan bruges til noget. Det føler jeg, der er et stort ansvar for, at man kan. Og det skal ikke og må ikke stå i modsætning til, at derfor skal vi selvfølgelig blive demokratisk dannede borgere på de uddannelser, vi tager, med den uddannelse, vi får. Og jeg hører godt opråbet, og jeg vil meget, meget gerne høre forslag til, at det trængt i baggrunden. Taler vi for lidt om, hvad er dannelse? Hvilken kvalitet bidrager dannelse med? Det vil jeg meget gerne tale om. Og jeg vil også rigtig gerne have bud på, hvordan vi så får den dimension endnu mere frem i vores uddannelsessystem. Jeg er ret optaget af det. Men jeg vil bare ikke have, at det sker på bekostning af en diskussion om kvalitet i uddannelse, om hvorvidt vi uddanner rigtigt, om der er nok, der kan bruge den uddannelse, de tager, har brugt op til 5 år, nogle gange meget mere, på at kaste sig ud i noget,
og investere så mange år af deres liv, og selvfølgelig også, at vi har investeret så mange af samfundets ressourcer. Det er vi da også nødt til at tage alvorligt som borgere, at vi bidrager med skattekroner til det. De to ting må ikke stå i modsætning til hinanden. Jeg vil utrolig gerne høre bud på, hvordan vi får en bedre, en dybere og gerne en mere nuanceret diskussion af, hvordan dannelse kommer ind i, får en mere fremtrædende plads i hele diskussionen om, hvad vi skal bruge uddannelsessystemet til i fremtiden, hvordan vi uddanner bedst muligt. Men det gør vi ikke ved at sige, at det er enten den her vej eller den her vej. Det er jeg i hvert fald helt sikker på. Tak for det. Jørgen Carlsen, køber du modsætningen? Både ja og nej. Udgangsspørgsmålet er, om konkurrencestaten er et problem eller en løsning. Og jeg vil sige, at konkurrencestaten er et problem i det omfang, man tror, det er løsningen. Sådan er det meget vigtigt at slå det fast. Og du laver, Sofie, nogle elegante distinktioner mellem på den ene side demokratisk dannelse, som vi også skal med, og i forhold til uddannelse. Jamen, det kan vi hurtigt blive enige om. Men jeg er meget mere ambitiøs. Jeg vil gerne have, at uddannelsessystemet bliver kvalitetssikret i en langt højere grad, end det er nu, fordi der i øjeblikket i den såkaldte konkurrencestat er en imprægnering af stort set alle de sociale processer, herunder ikke mindst de processer, der finder sted i uddannelsessystemet, i retning af, at meningen med det hele er én eneste ting. Produktivitet, optimering af præstationsevne, konkurrencedygtighed. Så når du stiller spørgsmålet, hvad skal vi egentlig med uddannelsessystemet, så er det jo allerede besvaret. Vi skal simpelthen skabe et konkurrencedygtigt Danmark. Sådan ligger den politiske platform, og det er den, hvad enten regeringen er blå-rød, eller rød-blå, eller hvad den er. Sådan har det været altså i de sidste 15 år eller mere. Det skal Ove Kaj Pedersen jo ligesom krediteres for, at med indførelsen af begrebet konkurrencestaten, der markerede han et sporskifte i dansk politik, ikke bare dansk uddannelsespolitik, som får nogle fatale konsekvenser. En af de fatale konsekvenser er, at man egentlig gør uddannelserne langt mere lukkede, fantasiløse end tidligere. De er dårligere, simpelthen ringere end tidligere. Hvorfor er de det? Fordi uddannelser i øjeblikket skal rette sig mod jobmuligheder, som man kan forestille sig eksisterer inden for den nuværende forestillingshorisont. De skal akkrediteres, sådan at man kan være sikker på, at folk kan få job. Jamen, sådan var det jo ikke tidligere. Det sjove ved det var, at der lå en enorm kreativitet i, at folk, der faktisk påbegyndte uddannelser, som ikke nødvendigvis havde entydige erhvervskonsekvenser, pludselig sprængte universet og lavede helt nye ting. Jeg kan tage mit eget fag som eksempel. Idéhistorie, som blev oprettet som universitetsfag i 67, der var jo ikke rigtig, det var ikke noget gymnasiefag, det var ikke det ene eller andet, men folk, hvad endte de som? Efter et par års frustration, så endte de som, en blev bankdirektør i Oslo, en blev leder af en bordplatform, en blev salgschef for HTH Køkkener, en blev direktør for Gyldendal, og sådan kunne jeg blive ved. Hvis det er sådan, at man på forhånd med de her akkrediteringsmål, så at sige, tror, at man ligesom kan ramme selv, hvad uddannelse drejer sig om, så lægger man et låg ned over uddannelsessystemet. Man lukker det inde i en osteklokke, og det er direkte i modstrid med alt den tale, man jo har om kreativitet og innovation. Så derfor vil jeg sige, set i forhold til uddannelsesområdet, så er hele talen om konkurrencestatens problem sådan set, at man lukker forestillingshorisonten. Man åbner den ikke, man lukker den. Man får et ringere produkt. Tak for det. Så er det Bjarne Lunde Jensen. Værsgo. Ja, det var nogle gode borgerlige ord, Jørgen. Men der er et problem, som du har.
det er, at det jo ikke Ove Kreis skyld. Og det, jeg gerne vil se for det første, det er, at det er vigtigt i den her diskussion om konkurrencestaten, at vi ikke har de nationale briller på. Konkurrencestaten er statens forsøg på at tilpasse sig store ændringer i den globale økonomi. Og konkurrencestaten har også mange gode sider, hvis man ikke er dansker. Nemlig at rigtig mange mennesker i Asien, Brasilien og mulige andre steder, som er vigtige, ikke mindst i dag, hvor VM starter, er blevet meget rigere og mere velhavende i de sidste 10-15 år. Og det, jeg gerne vil sige med det, det er for det andet, at konkurrencestaten er for mig at se ikke løsningen i sig selv, men statens forsøg, som sagt, på at tilpasse sig en ny verdensorden, om man vil, eller global arbejdsdeling. Og det der er problemet, det er, hvilken strategi konkurrencestaten eller vi vælger i forhold til at møde den udfordring. Og det er, som nogle kloge folk har sagt, så er det slående for den debat, vi har, at den har en tone af frygt for de andre, for kineserne, og det handler utrolig meget om, at vi er bange for dem og dem, der kommer fra Asien. Og det kan også godt være, at vi skal være det, men det der er den blinde vinkel i debatten, det er jo, at vi kommer til at have en samtale og en diskurs, som handler om, at vi skal blive ligesom dem. Vi skal blive lige så dygtige til at læse og skrive, vi skal blive lige så effektive, og derfor har vi hele den orientering omkring konkurrencestaten som en effektiv stat. Og det er der også gode sider ved, men der er også den store bagside, når det gælder uddannelse, som Jørgen og andre har sagt, at det også bliver en fantasiforladt og meget lidt kreativ stat og uddannelsessystem. Og den sidste pointe, jeg gerne vil give i den sammenhæng, det er, jeg tror, at vi skal selvfølgelig gøre begge dele. Men jeg tror også, vi skal sige til os selv, at løsningen skal ikke nødvendigvis komme fra staten, men den skal komme fra, at vi revitaliserer det civile samfund. Det er ikke staten, der kan gøre alt for os, fordi staten er til en vis grad nødt til at tilpasse sig. Og derfor skal den dannelse og uddannelse, den skal også foregå, ikke bare i den frie skoleverden og i efterskolerne, den skal også foregå i det civile samfund. Og vi har behov for, om jeg så må sige, genopfinde virkelysten, kreativiteten, friheden til at gøre noget for andre og til også at skabe noget uddannelse, dannelse i det lokale samfund. Og jeg tror, det er det, vi skal have til at hænge sammen og have bedre fat i. Sådan, så jeg vil ende med at sige, jeg synes også, spørgsmålet er stillet forkert. Fordi konkurrencestaten er ikke løsningen på de uddannelsespolitiske problemer, vi har alene. Det er i høj grad civilsamfundet. Og det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi begyndte at tale noget mere om. Tak. Godt. Lige allerførst, Jørgen. Misforstod vi dig, eller synes du, det var Ove Kreis skyld, det hele? Ja. Hvis det er sådan, at man mener, at det, at man har feber, er termometerets skyld, så er det selvfølgelig Ove Kreis skyld. Hvis det er sådan, at man faktisk ser analysen som noget, der påpeger noget faktisk, så er det bestemt ikke Ove Kreis skyld, så er det hans fortjeneste, at han har påvirket betydningsfulde ændringer, nogle forskydninger i måden at tænke forholdet mellem mennesker og samfund. Glemmer det. Værsgo. Og det bringer os jo til den debat, som Bjarne også er inde på. Hvorfor er det sket? Og det er sket faktisk af gode grunde. At den type af ændringer, vi her taler om, som ikke bare inkluderer i uddannelsessystemet, men de fleste andre politikker, sker jo ikke, uden at der er begrundelser for det. Der sidder ikke en eller anden lille djævel et eller andet sted og ønsker os selv dårligt. Der er sket en række ændringer, både internationalt og i vores egen velfærdsstat, som begrunder de her ting. Derfor er det vigtigt at lægge vægt på betingelserne. Det er også vigtigt at lægge vægt på betingelserne for at forstå, hvorfor vi fik velfærdsstat. Min pointe er lidt anderledes. Den er over til Jørgens påpegning her.
at vi lukker i stedet for at åbne. Ud fra den forudsætning, at det uddannelsessystem, vi har haft siden 2. verdenskrig, har været åbent, det har det ikke. Det har faktisk været meget mere lukket, end det uddannelsessystem, vi i øjeblikket er ved at udvikle. Det er derfor en myte, at vi kommer fra noget godt og går i retning af noget skidt. Man kan hellere sige, at vi går fra noget, der er halvdårligt og halvvirket forkert, til noget, som forhåbentlig med ambitionsniveau, vi har i dag, fungerer bedre. Jeg vil bare påpege en ting. Når Jørgen siger, at alle idehistorikere er blevet borgerledere oppe i Norge, bankdirektør i Oslo, så er det jo en faktuel fejl. Hovedparten af idehistorikere er blevet gymnasielærer og universitetslærer. Og det er jo en vigtig pointe. Hele vores uddannelsessystem efter 2. verdenskrig er bygget op på at uddanne folk til at arbejde i den offentlige sektor. I gymnasierne, i folkeskolen, i universiteterne. Der var ingen åbenhed omkring humaniora og samfundsvidenskaberne. Der var en lukkethed. Man blev uddannet til at danne de næste generationer i det billede, man ønskede. Demokratisering er også en disciplineringsopgave. Og det, der skete, det var, at vi dannede et uddannelsessystem, som var klassedelt. Hvorfor skulle mellemklassens unge ind og have været almen dannet i gymnasieskolerne? Hvorimod arbejderklassens unge skulle ind i erhvervsuddannelserne, hvor de ikke skulle almen dannes. Vi adskilte erhvervsuddannelserne fra de almen dannende uddannelser. Vi lavede en klasseskilning. Den klasseskilning er vi på vej til at opleve i dag. Ved at sige, at mellemklassens unge skal også arbejde, og de skal ikke bare ansættes i den offentlige sektor som universitetslærer eller i den historie. Yes. Så er det Bjarne. Bjarne's tur. Ja. Men jeg synes, at Ove, at du glemmer et perspektiv på det, du siger. Forstået på den måde, at det er jo rigtigt, hvad du siger. Altså, at vi skal selvfølgelig uddanne til arbejdsmarkedet, og vi skal samtidig skabe nogle myndige samfundsborgere. Det er det her både og, eller enten eller, vi har talt om her. Men det, der er vigtigt at sige til det er, at vi prøver i efterskoleverdenen at gøre begge dele. Men det vigtigste, det er jo borgeren, det er den myndige borger, fordi det som er det unikke, det er jo det demokrati og den tradition, vi har i Danmark, og det fællesskab, vi har. Og det er også derfor, Sofie, at du kommer til at blive irriteret og føle, at du går baglæns. Fordi vi har og skal, det bliver nødvendigt at have en stærk arbejdsmarkedsorientering. Og den kommer, den bliver endnu stærkere til næste år, når vi står her, eller til næste år igen, når vi står til samme tid. Og derfor er det bare ekstra vigtigt, at vi skal passe på dannelseselementet. Det synes jeg er vigtigt at få sagt, så vi ikke ender i den der modsætningsting, men at vi må hjælpe hinanden om at værne om demokratiet, fordi det der er på spil, arbejdsmarkedet, det skal jo nok klare sig. Sofie Carsten-Nielsen. Jeg er ret optaget af den demokratiske debat. Jeg synes, vi har store udfordringer med den lige nu. Jeg synes, det er rigtig svært at få nuancer og plads til tvivl. Jeg synes, det er rigtig svært at have de der bredder i det, der gør, at vi ikke skal stå på den ene eller den anden side, Bjarne. Så jeg er helt enig. Det skal vi da passe på. Det skal vi da dyrke. Også derfor jeg spørger, hvad skal vi gøre for at styrke den dimension? Men samtidig, så synes jeg også, at jeg hører argumenterne hele tiden om alt det, som vi ikke skal. Alt det, der var bedre engang. Og det kan, hvad skal jeg bruge det til? Vi skal jo bygge herfra. Vi skal se, hvordan vi kan give over 60% af en ungdomsårgang en rigtig, rigtig god uddannelse, for de er på de videregående uddannelser nu. Og det er jo en kæmpe sejr. Det er jo et kæmpe fremskridt. Og det giver da meget store udfordringer. Det giver da også udfordringer. Gode udfordringer. Men det giver da udfordringer, fordi vi finder ikke de samme beskæftigelsespladser til dem, de samme job til dem, som vi gjorde engang. 30% på universiteterne, de skal ikke ansættes som i dag, over halvdelen i den offentlige sektor. Så vi skal, det er jo det, jeg sidder med. Jeg skal jo også tage stilling til, hvordan giver vi de her mennesker nogle muligheder? Ja, rigtig mange af jer, som I kan bruge, uddannelser, som I selvfølgelig skal kunne bruge
Det handler ikke om, at hver eneste virksomhed skal melde ind, og så leverer vi bare det, de har brug for. Sådan fungerer det selvfølgelig ikke. Men hvis ikke vi kunne levere arbejdskraft, dygtige unge mennesker, som skal udvikle vores samfund, selvfølgelig også i de private virksomheder i Danmark, så var det da en falliterklæring. Jørgen Carlsen, må jeg spørge dig en ting? Bjarne var inde på før, at der kunne være en tendens til, at vi så ligesom prøver at ligne de andre og løbe som lemminger i retning af det, der foregår i de lande, vi vil konkurrere med. Den anden tendens kan være, at vi lidt vender ryggen til og siger, at vi kan noget andet, og har en eller anden mere eller mindre selvfede forestilling om, at vi kan noget, de andre ikke kan i det system, ja, vi har haft indtil nu. Hvad tænker du om det? Ja, nu har jeg ikke sådan statistikken lige i hovedet, men i hvert fald har det indtil de senere år været gældende, at Danmark, dansk ungdom, set i sammenhæng med resten af Europa, dansk uddannet ungdom har været nogle af de mest globaliseringsparate, globaliseringsfagige. Det er jo ikke noget, man sådan, fordi man sådan specielt har gjort sig nogle specielle tanker om globalisering i det danske uddannelsessystem. Det har bare været sådan. Og det tror jeg hænger sammen med, at man ligesom har haft et frirum i de forskellige uddannelser til, at den enkelte studerende, elev, har kunnet tage initiativer. Det møder man jo også i forhold til, hvis vi sammenligner med Sydøstasien, at de kan være teknisk meget, meget dygtige og score meget højt på PISA i matematik osv. Det er fred med det, og det er ikke forsvar for altså og ligesom se bort fra den elendighed, der under tiden kan herske her på det punkt. Slet ikke. Altså, jeg er slet ikke fortaler for en eller anden form for middelmåde. Tværtimod, jeg er fortaler for det excellente, det ypperste. Altså, det er absolut mest fantastiske. Men det, der sker lige i øjeblikket, er, at man laver en uddannelsestænkning, hvor man hele tiden så sætter spærrebomme op. Altså, karakterskalaen, den nye 12-skala, 7-trinskalaen, som ender i 12, er sådan set et eksempel på det samme. Den afløser 13-skalaen. 13-skalaen, det var, når man lettede på hatten og sagde, hold da kæft, her var en præstation, som var ekstraordinært god. Hvad er den øverste karakter 12? Det er, den 12 gives for den fremragende præstation, der opfylder alle fagets mål. Åh, hold da kæft, mand. Altså, det var allerede at give uddannelsesplanlæggerne, du behøver ikke anstrengte, bare du kan det, du skal, så er det godt, så er det fremragende. Men det excellente, altså det overskridende, det festfyrværkeri, der kan være, også af kreativitet og innovation, det bliver der lagt låg på med den her sådan tendens til ligesom at ville standardisere og normalisere uddannelsessystemet og rette det ind i forhold til, jamen kæreste venner, de folk, vi uddanner nu her, de skal fungere de næste små 40 år formodentlig i et aktivt erhvervsliv, job og sådan noget. Hvem fanden kan i øjeblikket forudse, altså hvor Danmark står bare om 20 år, eller om 10 år for den sags skyld. Hvem kan det? Det må vi se, om der er nogen, der kan, for vi er en. Tak skal I have så langt, og jeg håbede på, at I ville sige noget forskelligt, og det er nogenlunde lykkedes, så det synes jeg er fint. Og Sofie, du spurgte jo også efter, kunne vi ikke få nogle bud? Hvor er det, der er noget i klemme i forhold til dannelse? Så det er i hvert fald noget af det, vi kunne bede jer om, som er mødt frem nu. Så Andreas vil springe let og elegant rundt med mikrofonen, så hvis vi kan få en tre spørgsmål først. Er der nogen, der vil sige noget til panelet? Der var en der, og en der, og en der. Og korte spørgsmål gerne. Ja, jeg skal prøve. Hvad du hedder? Jeg hedder Bob, og ja, jeg kommer fra det lærerstuderende i Danmark. Mm. Og hvis man nu sådan skal prøve at sige ok til det, der ligesom er blevet sagt i panelet om, at man skal have et uddannelse til et arbejdsmarked, og det er rigtig fint, så vil jeg bare gerne prøve at høre nogle svar på, hvad den her markedsgørelse af uddannelserne, som er sket i forbindelse med konkurrencestaten. Altså at den tidligere uddannelsesminister snakkede om, at den sidste studerende er billigere, altså sådan en fabrikstanke. Sofie, du har talt om, at vi har en overproduktion af studerende på universiteterne. Altså også sådan en produktionstankegang. Vi har et finansieringssystem,
som er et færdigt med færdiggørelsestaxameter. Altså du får penge, når du er færdig med at producere, og ikke for det, du laver. Altså konkurrence og markedsgørelsen af uddannelserne. Hvad ser I i forhold til det? Er det ikke et stort problem, at vi har skåret ned på vores uddannelser? Markedsgørelse, det er fint. Nu er der ikke bagved. Og hvad hedder du? Jeg hedder Monika, jeg er studerende. Mm. Jeg er som opfølger. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om konkurrencementaliteten internt på uddannelserne kan være et problem, eller om det kan være en løsning. Der kommer flere mere eller mindre spændende, eller mere eller mindre skræmmende forslag på bordet for tiden, hvor det er meningen, de studerende for at tage sig lidt sammen, skal konkurrere noget hårdere med hinanden, om studiepladserne, om karaktererne, sådan så vi kan blive excellente, lyder det, og komme ud og konkurrere med resten af verden. Men så er det udviklet som en god ting, eller kunne der være potentielt skadelige effekter af den her konkurrencementalitet? Fint, og så var der en bagved. Jeg hedder Morten. Ganske kort, der bliver efterspurgt, hvad er det, der skal til for at gøre uddannelsen bedre. Mit bud er mere historieundervisning. Ganske kort. 2 timers historie hver dag. Ikke fordi jeg er historieuddannet nødvendigvis, men min egen erfaring er, at verden... jeg læste en fed artikel for nylig om, at verden primært er lavet af historie. Ikke af atomer, ikke af politik, men af historie. Hvorfor invaderer Putin Krim? Så gør han på grund af russisk historie. Og hvis ikke man har blik for det, så forstår man ikke, hvad der foregår. Og så videre. Verden er lavet af historie, ikke af atomer. Fint. Tak skal I have. Så vi havde Frank, der spurgte om markedsgørelse af uddannelser. Monika, der spørger, om det er en god idé med intern konkurrence på uddannelserne. Og Morten, der udskriver en recept på mere historieundervisning. Ja. Bjarne? Jamen, jeg vil godt... hvad hedder det? Jeg vil godt svare Bob, først og fremmest... også for at vi kan få en god debat. Bob, jeg tror, at det er vigtigt at pointere, at konkurrencestaten og den markedsgørelse, du taler om, den effektivisering er kommet for at blive. Og det som er svar på tiltag til dig, det er, at I bliver nødt til at gå hjem og lave nogle flere lektier. Og I bliver nødt til at opgive noget af erhvervsarbejdet og gøre jer mere umage og skabe en højere ambition for de lærerstuderende på landets professionshøjskoler. Og det som samfundet har behov for, at I gør. Og der kan man sige, at der skal vi prøve at hjælpe hinanden til at komme ud af det der modsvar, som du giver. Fordi du er nødt til at være med til at skabe alternativer til den markedsgørelse, i stedet for bare at være imod. Du var for at hjælpe Sofie lidt. Ja, hvad siger I andre i panelet til de her 3 spørgsmål? Jørgen? Jeg vil gerne hæfte mig ved Mortens... pointering af historiens betydning. 2 minutters forelæsning i nyere politisk historie. I den danske velfærdsstats første fase, slutningen af 50'erne og begyndelsen af 60'erne, var der i politisk ledende kredser, det var Socialdemokratiet, der sad ved magten på det tidspunkt, Viggo Kampmann først og fremmest, ideer om, at kulturpolitikken skulle være det drivende i samfundet og i samfundsudviklingen. Det var faktisk det, der førte til oprettelsen af Kulturministeriet i 1961. Det var et ministerium, der egentlig var tænkt mere og mere som et superministerium. Det kan belægges med forskellige citater, og man regnede ganske langsomt med, at egentlig den politiske vægt ville forskyde sig fra Finansministeriet til Kulturministeriet, fordi man ligesom ville diskutere, hvad er meningen med Danmark? Hvad er det egentlig for nogle værdier, vi skal lægge vægt på? Hvor vil vi egentlig hen med det hele? Det er en from drøm, en utopi, som altså, vi har fjernet os mere og mere fra. Da Ole Vig blev kulturminister i 1988, der sagde ministeren Jacobsen fra Centrumdemokraterne til Løbe Ole, nu er du blevet minister for det hele drejer sig om.
Det var under velfærdsstaten, så kommer konkurrencestaten. Jamen, der ved vi jo, hvad meningen med det hele er. Det er vækst, det er udvikling, det er optimering, det er effektivisering, det er strømligning, ligning, altså, og først og fremmest at sikre sådan, at der ikke er spildet ressourcer i forhold til uddannelser, der ikke fører til noget. Der er sket en fundamental udvikling på de her cirka 50 år, som gør, at selve diskussionen af det samfund, vi lever i, radikalt set, er nødt til at blive taget på ny. Man skal så også sige genstarten, fordi det, vi har at gøre med, når vi taler om samfund og politik i øjeblikket, det svarer fuldstændig til metroen i København. Togene er førerløse. De kører bare på sporene, fra station til station. Der er ingen, der styrer dem, fordi sporene er langt på forhånd. Det er sådan set, hvad enten det er. Det er ikke specielle politikere, jeg vil kritisere for dem. Det er hele den der politiske tankegang. Den forbandede teofisering og teknokratisering af hele forståelsen af samfundsmaskinen. Jørgen, du lovede også 2 minutters forelæsning. Ja. Tak. Og Jørgen den provokerende i panelet, så derfor vil jeg godt sige noget til ham. Jeg har aldrig nogensinde hørt så prænant og præcis en beskrivelse af konkurrencestatens uddannelsesideal, som da Jørgen talte om det excellente og det kvalitetsorienterede. Det var en præcis og meget detaljeret og meget fantastisk beskrivelse af konkurrencestatens ideal. Den var til mere end 12. Den var mere end til 12. Hvad fanden er der sket med dig, Kajbo? Ingen til. Har du taget svamp eller sådan noget? Nu er jeg uddannet skændpul og ikke idéhistoriker. Det går. Men jeg er uddannet til at uddanne dem, der skal uddanne Jørgen. Derfor vil jeg sige 2 ting. Den ene er, at den historiebeskrivelse, du beskriver, det er ikke en historiebeskrivelse, det er en mytologi. Og det, der er karakteristisk, er jo, at vi startede, som du siger, med et ideal om et velfærdssamfund. Men det gik meget hurtigt op, også for Viggo Kampmann, at borgerne ikke var indstillet på et velfærdssamfund. Derfor fik de en velfærdsstat. Borgerne ville ikke påtage sig velfærden som en personlig, en lokal, en civilsamfundsorienteret handling. De løb fra ansvaret. Derfor udviklede man en stat med byråkrati og organisering, der pålagde dem det. Derfor er det en stor tragedie, du står og beskriver. Det er velfærdssamfundets ideal, der kollapsede allerede i begyndelsen af 70'erne, for eksempel med jordskredsvalget i 1973, for eksempel med det første statsbudgetunderskud selv samme år, og som politikeren derefter blev nødt til at reagere på ved at opgive idealet om et samfund, og så introducere en stat, altså en stat, der kontrollerer og byråkratiserer hele spørgsmålet. Nu er det så, jeg spørger dig. Ja, ja. Nu må jeg godt have lov til vi at spørge. Vi var skal lige, fordi... Det jeg så derefter vil sige ja, til, jeg tror, det var til... Meget, meget kort, for Sofie ja, skal have ordet, inden hun bliver nødt til at løbe. Ja. Det du må gerne sige det først, så skal ja, ja. Sofie Carsten Nielsen. Jeg er uddannet demokrat. Men hvis du er det, så er jeg det jo også. Fordi at, altså, bare lige spole en lille bitte smule tilbage, ikke? Og ro på her, hvis det er orden. Altså, dengang, der blev delt 13-taller ud i min uddannelsestid, der skabte de altså ikke talent per definition. Ikke mere end 12-tallerne gjorde i dag, og hvis jeg selv er udtryk for det, så gjorde de i hvert fald heller ikke. Fordi der jo er, som jeg ved, at Bob har citeret mig for, så det er jeg meget, meget stolt af. Der er simpelthen forskel på at få karakter og have karakter. Og jeg taler utrolig meget om at prøve at eksperimentere mere, have meget, mange flere forskellige måder, for eksempel at optage på de videregående uddannelser på, fordi et 13-tal eller 12-tal altså ikke er det eneste, der gør. Om det her er noget, du gider at bruge dine kræfter på, virkelig er motiveret for, og det er det, vi skal finde tilbage til. Den der virkelige grundmotivation for et fag, for et emne, for en uddannelse, som nemlig handler om, det her vil jeg gerne være med til at løse problemer med, ikke bare for at få et job, men også fordi, at jeg vil være med til, fordi det er en gave
jeg får af samfundet, af mine medborgere, der altså i sidste ende også betaler for det. Og det bliver vi da nødt til at have med ind i sammenhængen. At vi kan selvfølgelig ikke bare sige, det synes jeg ikke, jeg kan. Der bør være fri optag og adgang, og for det er det eneste, jeg hører lige nu. Og jeg er rigtig glad for, at der kom et bud på, hvordan vi får dannelse højere op på dagsordenen. 2 timers historie hver dag, for verden er lavet historie. Det synes jeg er, det er der et bud. Det kunne da være, der var flere. Jeg har ikke hørt det eneste fra dig. Kun hvad der er galt. Og hvordan verden er at lave. Jeg var til en matematikkonference for nylig med en masse matematikundervisere, både professorer på universiteterne og ude på matematikundervisere på ungdomsuddannelserne. Det var fuldstændig fantastisk, og de sagde, hvis bare vi havde 2 timers matematik hver dag alle sammen, så ville vi forstå, hvordan vi kan løse verdens problemer, ikke for at tjene penge eller få job, det var de relativt uinteresserede i. Slet ikke det, det handlede om. Men fordi så vil sammenhængen i verden simpelthen gå op for mange, mange flere, fordi matematik er udgangspunktet for al dannelse og forståelse af verdens. Og det er jo fantastisk. Og sådan tror jeg, at dem, der brænder for sit fag, har det. Det er da dannelse, der vil noget. Det vil jeg gerne have mere af. Men det kan ikke være de eneste forslag, I har. Jeg er sikker på, at I har flere, og der må være nogen for dig. Ja. Og Sofie, skal vi løslede dig nu? Ej, det vil jeg jo lige, men det bliver jeg vist nødt til. Ja, det er ikke for at jage dig væk. Må jeg slutte med at sige, ja, at fordi det er jo folkemøde det her, så ja, hvis der er nogen, der vil fortsætte diskussionen og har gode bud til mig, så er jeg i baren på Gæstgivergården senere i aften. Der deler ministerne øl ud for penge, fordi at vi skal selvfølgelig tage dem ind til gæstgiveren. Bare så det ikke er sådan en gratis omgang. Dem er der ingen af. Tak, fordi jeg måtte være med. Tak for det. Ove, Kaj Petersen, du havde et par svar på kontoret. Ja, jeg vil godt gå tilbage til den diskussion om dannelse. Jeg synes, den er forkert. Den går ud fra, at dannelse udelukkende kan anvendes til at danne nogen til at være demokrat, eller til at være deltagende i et demokrati. Det er en kortslutning i forhold til dannelsesbegrebet, som jo har været med os i hvert fald 200-250 år. Og jeg ser i øjeblikket et stort dannelsesprojekt i det danske, koncentreret omkring konkurrencestaten. Det er at danne den enkelte til at være motiveret til at påtage sig eget ansvar for eget liv. Og det har faktisk været kernen i hele oplysningstraditionen. Det er faktisk myndiggørelsesbegrebet, der ligger der. Det, der er sket, det er, at vi har identificeret dannelse med demokratisering. Det er en kort periode, det er en meget succesrig periode i vores historie, men det længst varende dannelsesbegreb, som vi er kommet tilbage til, det er, at dannelse går ud på at gøre den enkelte egnet til at bære ansvaret for sit eget liv. Selvforsørgelse er det store frigørelsesprojekt og det store myndiggørelsesprojekt, og man skal ikke have læst hverken salmer eller mange hovedsætninger fra Grundtvig og andre, før man finder ud af, at det lige præcis er hovedpointen i deres dannelsesbegreb. Derfor kan man sige, at det dannelsesbegreb, der sætter sig igennem efter 2. verdenskrig, faktisk er indsnævret, et meget begrænset og også dermed undertrykkende dannelsesbegreb, i den tråd, at det lægger udelukkende vægt på én aspekt, det er dannelse til at deltage i demokrati, og dermed ikke dannelse til også at være selvborn, eller selvforsørgende, eller selvansvarlig. Denne kombination af flere forskellige dannelsesidealer, det er den, jeg vil gerne argumentere for. Tusind tak. Jeg tror godt, vi kan nå 2 hurtige bud fra salen. Bjarne snakkede også om, hvordan får vi genstartet civilsamfundet i den her forbindelse. Det kunne også være godt, hvis der nogen havde bud på det. Jeg tror, derovre og der og der. Hvis I hurtige, så kan vi godt nå de 3. Godt. Mit navn er Rikke Friis Mikkelsen, og jeg sidder uddannelseschef for vores aktiviteter i Danmark for Mellemfolkeligt Samvirke. Nu er det ærgerligt, at Sofie hun er gået, fordi noget af det, som jeg synes, det kunne være interessant at kigge på, det er, når man taler dannelse, også kigge allerede på folkeskolen. Vi synes, det er ret absurd, at i den nye folkeskolereform, der er alt omkring det internationale og globale, det er skrevet fuldstændig ud. Mere eller mindre uden, at der er nogen, der har hoppet op omkring det. Det er ikke det, man mener, der er det pædagogiske dannelsesideal, så
Det synes jeg kunne være interessant at høre jeres bud på. Ja, godt. Godt, og måske bare en anden ting. Civilsamfundets rolle. Det er den stemme, jeg taler med. Gør det muligt, gør det nemmere at gå ind og aktivt deltage i lobbyprocesser. Den høringsfrister, vejheden af dem bliver kortere og kortere. Vi har brug for mere spillerum, vi har brug for nogle ministerier, der taler sammen, hvis vi som civilsamfund skal gå ind og deltage i debatten omkring og politikkerne omkring vores dansesignaler. Yes, og så var der dig. Ja, hej. Jeg hedder Rasmus, og jeg kommer fra Danske Studerendes Fællesråd. Har også studeret i historie. Noget af det, jeg tror, jeg er meget enig i det, som Jørgen siger, som det har sagt mange gange, at det er rigtig, rigtig farligt, hvis vi begynder at indrette vores uddannelsessystem meget, meget efter erhvervslivets behov her nu. Det er alt for snævert, og så kommer vi til at gå glip af en hel masse ting. Jeg er også meget enig i, at vi kan ikke stå stille. Der er brug for en kreativitet og en stadig udvikling af vores uddannelser. Noget af det, jeg tror, er et problem rigtig mange steder, f.eks. på universiteterne, hvor jeg selv kommer fra, det er, at man over de senere år har indført nogle meget enstrengede og meget hierarkiske ledelsesstrukturer, hvor udviklingen af uddannelserne i meget høj grad sker ved, at der er nogle ledere, der sidder oppe i toppen og fører nogle ordre nedad, som hverken medarbejdere eller studerende kan se sig selv i. Det, jeg tror, at der er løsning blandt andet, til Sofie, hvis hun var der, og bare det er at få meget mere medbestemmelse og demokrati ind i uddannelsesinstitutionerne, sådan at medarbejdere og studerende i langt højere grad kan være med til at udvikle uddannelserne. Så får vi både kreative idéer, vi får demokratisk dannet, så vi får meget mere motivation ind i uddannelsesystemet. Tak for det. Og så var der en til. Hurtigt der. Ja. Ja, jeg hedder stadig Monika, og er studerende og arbejder i øvrigt for Danske Studerendes Fællesråd også. Ja. Jeg følte ikke, jeg fik sådan det vildt klare svar på det, jeg spurgte om tidligere, så nu vil jeg prøve sådan at stille to scenarier op, og så spørge, hvilket et af de her er mest dannelse og bedst. I det ene scenarie, der er jeg meget konkurrence-minded. Jeg vil rigtig gerne ud på arbejdsmarkedet. Det skal gerne gå stærkt, har jeg fået at vide af nogle politikere. Jeg skal gerne være personligt så dygtig som overhovedet muligt og maksimere værdien af det produkt, som jeg er, når jeg kommer ud i den virksomhed, hvor jeg skal arbejde. Derfor får jeg måske en lille smule spids albuer, men jeg kommer rigtig langt frem, og jeg pisser mig selv rigtig meget. I det andet scenarie, der har jeg ikke helt lige så travlt. Jeg kommer sgu nok heller ikke lige så hurtigt fremad. Mine albuer, de bliver aldrig helt lige så spidset. Jeg bruger rigtig meget krudt på at samarbejde med mine medstuderende. Jeg bruger tid på at spare med dem omkring de ting, jeg tænker. Jeg er ikke helt sikker på, hvor jeg skal hen, når jeg er færdig med min uddannelse, men jeg tænker måske ikke over så meget værdien af det produkt, som det bliver, fordi der er ikke nogen, der har fortalt mig, at konkurrence er vigtigt. Hvem er mest dannet? Scenarie nummer 1 eller scenarie nummer 2? Og hvad er bedst for samfundet? Godt. Så vi har fået 3 spørgsmål nu. Noget om, hvad der skete med den internationale dimension i folkeskolen og lidt civilsamfund. Noget med, om man har hældt medbestemmelsen ud på badevandet på universiteterne. Og så de her 2 gange Monika, hende med spidse albuer, eller hende, der er god til at samarbejde. Hvem vil først? Jørgen? Ja. Ja. Til Monika, der vil jeg sige, at den, der har skyndt sig langsomt, har jo mulighed for at akkumulere nogle erfaringer, som har andet at gøre, end med at gøre, hvad man sådan specifikt i et fagligt fokus har beskæftiget sig med. Og det omfang, man senere skal fungere i menneskelige fællesskaber, så vil jeg sige, så er det altså et stort, stort fortrin, frem for det at skynde sig hurtigt igennem. Jeg kan ligefrem forestille mig altså nogle horrible eksempler på for eksempel psykologer. Og Jørgen, apropos skynde sig hurtigt igennem, så skal vi lige nu alle 3 ind. Okay, altså som gør sig færdig på rekordtid, men som sandsynligvis ikke vil være de bedste sådan, professionelle i det virke, de har. Så helt klart det første eksempel. Yes, Jørgen? Ja, jeg synes, det er jeg ikke enig i, Jørgen. Jeg synes, der kan den person, der kommer hurtigt igennem, kan være lige så dannet. Mennesker er forskellige. Og det er en reduktionistisk tilgang, Jørgen. Det som jeg gerne vil sige også til dig, Ove, nu venter, det hænger sammen med spørgsmålet om demokrati og globalisering, det er, ja,
selvforsørgelse var det, der skabte meget i forhold til velfærdsstaten, men fællesskabet var jo lige så afgørende, og forsøget på at skabe fællesskabet gennem den demokratiske dannelses en ideal tænkning, som udviklede sig efter krigen i særdeleshed, synes jeg, at du er for hurtig til at reducere. Og jeg synes, den har nogle kvaliteter i sig, som hvor vi ikke skal sidde og sammen med Jørgen og kun glædes over, at det var bedre i gamle dage. Men nu hvis det var. Men hvor vi jo... Ja, men hvor vi jo skal udfordre vores demokrati, dannelsesbegreb, dannelsesforståelse, i en mere global kontekst. Fordi det er foruroligende, det du siger, at globaliseringen er skrevet ud af folkeskoleloven. Fordi vi kommer ikke udenom. Igen, konkurrencestaten er ikke en dansk opfindelse, det er Danmark i den globale økonomi. Og vi kommer alle sammen til at forholde os til, at vi skal arbejde i andre lande, være i Europa, være i FN, hvor der er et demokratisk underskud, der vil noget. Og vi skal finde ud af at være mere globale borgere, hvad det så end vil sige i den verden. Så det er der, hvor man kan sige, at vores dannelsesbegreb om demokrati, om forholdet mellem faglighed, sociale og personlige kompetencer, det skal der sættes i spil i forhold til at forstå sig som global borger, samtidig med, at man også er national borger, og man forresten også er europæisk borger. Og det er der, og det er der noget, som vi hellere skulle tale om i konkurrencestaten, når vi taler om uddannelsespolitik, end at vi kun taler om effektivitet og markedsgørelse, som Bob sagde tidligere. Så det er en flot udfordring. Helt enig med Bjarne om, at det ikke bare drejer sig om selvforsørgelse, ellers jeg og mig og ingen andre. Det der er pointen, det er, at selvforsørgelse er forudsætningen for at kan indgå på ligeværdig vis i et fællesskab. Det var blandt andet grundvis grundpointe. Man kan ikke være del af et fællesskab, hvis man ikke forstår sig selv og også respekterer sig andre som myndige eller selvbærende. Derfor hænger de to ting ubrydeligt sammen, og det er også det, der er min grundpointe. Derefter et par problemstillinger omkring Monikas. Jeg mener ikke, man kan diskutere det på den måde. Om det er dannet at gå hurtigt igennem, eller det er dannet at gå langsomt igennem, eller det er dannet overhovedet ikke at gå igennem. Problemet er jo ikke dem, der går langsomt. Problemet er heller ikke dem, der går hurtigt. Problemet er alle dem, der vælger fra og frafalder i selve processen, altså dem, der skynder sig så langsomt, at det ikke bliver til andet end langsomhed. Det er dem, vi adresserer i dag. Og det, der er karakteristisk også i Jørgens grundpointe, det er, at det er et statsdrevet universitet, et statsdrevet gymnasium, der skal danne borgere. I det klassiske dannelsesbegreb, der danner man sig selv via de aktiviteter, man påtager sig at udvikle som en livsproces. Det, der er karakteristisk for vores dannelsesprojekt, det er en statsliggørelse af samme, og dermed også, at vi underlægger hinanden et fællesskabsformål, som er for eksempel, at ungdomsårgang på ungdomsårgang skal være demokrat. Hvis man nu fødes som fascist, hvis man nu fødes som antidemokrat, er der så en position for en her i livet? Nej, fordi man er ekskluderet fra første fase. Ikke at jeg argumenterer for, at der skal være nogen af den slags, men det jeg argumenterer for, det er, at demokratisering også er en disciplinering. Og dermed også en lukkethed overfor, at der kan være alternative livsforestillinger og lave alternative livsprojekter. Og det skal jeg lige sige for en, der kommer ud af en realskoleeksamen med et modlet kryds i afgangseksamen, og derefter har været 6 gange professor rundt omkring i verden uden en studentereksamen. Jeg har båret mit eget livsprojekt. Jørgen Carlsen får det sidste ord. Jeg vil gerne røbe en hemmelighed. Jeg er søn af en maskinarbejder. Kan I stikke det? Jeg er søn af en arbejdsmand. Okay. Det er bare det, min far og mor. Selvfølgelig er det meget mere end selvforsørgelse. Men når du så slutter altså dine betragtninger med den studerende ungdom, så skal vi passe på, at vi ikke anlægger alt for store bedevandsfolder.
i den sammenhæng, fordi ved nærmere eftersyn viser det sig faktisk, kære venner, det er en OECD-undersøgelse, som blev offentliggjort i januar sidste år, at danske unge studerende er de fjerde mest stabile i verden. Stabile i den forstand, at de faktisk fuldender den uddannelse, eller det uddannelsesforløb, som de påbegynder. De er ganske vist noget længere om det, men de fuldfører. Det hører man ikke ret meget om. De er også de eneste, der bliver betalt for det. Ja, men de bliver dog trods alt færdige. Og førstepladsen har Japan, andenpladsen har Portugal, tredjepladsen har Schweiz. Vi skal ikke ønske at blive meget bedre på det punkt, fordi Japan samtidig har verdensrekorden i selvmord blandt studerende. Altså, de er underlagt en præstationskultur, som gudskelov er også fremmed herhjemme. Men det er en præstationskultur, som ligger i en klar forlængelse af de takter, som konkurrencestaten egentlig angiver. Uden at jeg vil sådan male fanden på væggen, så vil jeg lige gøre opmærksom på, at sådan er det. Og jeg synes ikke, at det er... Det mener til eftertanke, at man skal passe på, at man ikke skiller en motor ad, der kører godt. Det mener til eftertanke, når man lige pludselig bliver fra politisk hold så utrolig from, men tilbage, altså i retrospektiv, så at sige, for det er den fromhed, gælder ikke dem selv. Flertallet af Folketingets medlemmer har ikke gennemført deres studier på normeret studietid. Nogen har slet ikke gennemført deres studier, og det skal vi ikke hovere over. Så er det, og det er fint, og det er deres private sag. Men lige pludselig, så har vi SU-reform, og vi har produktivitetsreform og alt muligt andet, hvor nu skal fremtidens ungdom fanden gale med gøre sig færdig til tiden. Ja, det færdig til tiden. Færdig til tiden. Ja, færdig til tiden. Jeg sagde til Jørgen, at han skal lov at skrive af. De andre to får lige lov at komme med halvanden modsætning. Værsgo, Jørgen. Jeg synes, det er godt sagt, Jørgen, men altså, det der var min pointe fra starten af, det er, at vi kommer ikke videre ved at blive ved med at skælde ud på konkurrencestaten. Vi får ikke demokratisk overskud, vi får ikke mere dannelse foræret af konkurrencestaten. Vi skal finde den i os selv. Vi skal finde den ude hos Bob, hos de lærerstuderende selv. Vi skal finde den i efterskolerne, hos vores lærere, hos vores elever. Vi skal finde den i de frie skoler, vi skal finde den i folkeskolerne, vi skal finde den rundt omkring, også på Bornholm. Og derfor er spørgsmålet ikke, om konkurrencestaten er løsningen. Det er den ikke. Den er en tilpasning til en global økonomi. Løsningen er, at vi får fat i den lange ende, nemlig i det danske civilsamfund, og dermed i os selv. Tak for en god debat. Jeg plejer at forholde mig lidt historisk til idéernes udvikling. Det er blandt andet det, jeg har skrevet en del bøger om. Og her er det en af de ting, som jeg gerne vil fremhæve. Velfærdsstaten blev bygget på at udradere klassekampen og udradere klasseforskellene, og det lykkedes. Men jeg vil bare hilse at sige fra os, der har været med i uddannelsessystemet i den proces, har følt konsekvenserne af klassekampen. Det har ikke, undskyld nu er det ikke piveri, det har ikke været let at komme ind på et universitet, hvor overklassen herskede. Det har ikke heller været let at komme fra en arbejdsmandsfamilie og påtage sig et universitetsuddannelse, som kunne give penge. Det var faktisk en af formålene med det. Magtesmæssiggørelsen er et nyt udtryk. Klassekampen var et gammelt udtryk, og jeg har fået en stor del af min uddannelse i Frankrig og USA, og en af de største kulturschok, jeg nogensinde har fået, det var, da jeg kom hjem fra de to lande og har fået min universitetsuddannelse, og fandt ud af, hvor lemfældigt de studerende påtog sig opgaven med at være studerende, og hvor mange konsekvenser det havde for dem i deres eftertid. Det er ikke det samme som at sige, at i USA var der meget konkurrence. Det var der også. Men gennemførelsesprocenten i USA er højere end i Danmark. Der er procentvis mange flere, der har en PhD-uddannelse i USA end i Danmark. Også relativt set. Så på den måde er Danmark et godt land. Og det har været en af mine forudsætninger for at skrive konkurrencestaten, at fastholde det som et godt land. Men det Bjarne understreger gang på gang, er det rigtige.
Man opretholder ikke et godt land uden at tilpasse sig de eksterne betingelser og de erfaringer, vi har med at gøre det. Derfor må jeg sige, det er direkte konservativt, måske reaktionært, det Jørgen Carlsen siger, og det er jeg ked af. Fordi det vil i hvert fald aldrig nogensinde have givet anledning til, at vi dannede en velfærdsstat. Ja. Nu kommer verdens korteste replik fra Jørgen Carlsen. Jeg har aldrig nogensinde påstået, at konkurrencestaten ikke eksisterer og ikke skal tages alvorligt. Og at Danmark har en praktisk dagsorden. Aldrig, aldrig, aldrig nogensinde. Det jeg insisterer på er, at man ikke lader den dø i synden. At man ikke så at sige internaliserer den måde at tænke på, som ligger i konkurrencestaten. Sådan at det bliver en del af ens egen selvforståelse, så man forstår sig selv som en omvandrende kompetenceprofil. Fordi man er altså andet og mere. Godt. Profiler og personligheder, der er til stede her i aften. Tusind tak. Tak til panelet, og tak til alle jer, der kom. Godt folkemøde. Tak for nu.